Sammen i dag, der skal mig og DiBplays MC optage en video her inden for MC Kingdoms. Og vi er B. Vi gør også, ja. Dibbe? Jo, I vil være i beskrivelsen. Ja. Ja, her er spawn. Du spawner lige på den her blok. Lige her. Ja, det er kun, hvis man er i B. Ja, og her er så de ulovlige ting. Og man starter selvfølgelig så i C. Og her er shoppen. Det er sygt billigt, og man får det dobbelte nu. Og så er der en kogefarm. Og den er faktisk ikke set. Og så, hvis du trykker her, så står 2,5 millioner. Koster det for at ringe op. Og så herinde, der er... Okay. Ja. Og så er... Jeg ved ikke lige, hvad det der hus det er der. Men jeg ved bare, at det sælger det der. Så er det der vagttårn og alt det der. Men Dibbe, jeg tænker, vi skal købe en selv og bruge Ja, det er godt. Vi kan lige prøve at dræbe ham her. Så jeg kan have noget af det her. Det er med dig, mand. Ja, vi skal bruge heroppe i hvert fald. Hvor kan vi optage godt? At man ikke engang købte de celler der. Vi skal vifte dem. Nej. Nej, det kan du ikke. Her under du. Ja, kan vi. Ja, der var et selv der. Lige den sidste. Fuck, der er ikke så mange i B. Så bor vi bare sammen. 500. Den er stor. Holy scheisse, man. Holy. Det må jeg ikke... Og vi skal lige at der. Dybere. Sådan. Så Ja. jeg tror faktisk bare, vi skal. Prøv lige. Okay, jeg kan godt. Der kommer noget. Jeg tror faktisk bare, vi skal over min lidt. Ja. Men lol, der er et casino. Nej! Prøv at se, hvor meget man kan Her er vinde. casinoet. Men jeg tror ikke, du kan gamble lige nu. Nej, jeg tror, det var det. Nej, det kan man ikke. Nå, men Det arbejder de nok på. nej, der er en, der vandt 15 kr. Men Lidt meget. der er en YouTube-selv der, som en skal vi 5 også her. Og DiBplays MC, velkommen til vores YouTube-kanal. Tak. Og ja, vi kan lige se. Det var faktisk bare det. Og så, De kan se min. der er iron og guld og sten. Ja. Og kul. Okay. Ja. Så tak fordi I gav med på den her rundvisning i B. Og så kan I huske at tjekke serveren ud. For giv like for mere. Og så ses vi bare i næste video. Adios.